Galazo 2023 eller nummer 265 grader. Galazo har altid været den af vores hvidvin, som har været vores madhvidvin. Det har også altid været den, vi har gerne ville basere mestendels på Chardonnay, og det er igen i år lykkedes. Vi har nogle gange haft en større andel af Giraud-Ros, den anden droge, så Galazo er altid en leg imellem Chardonnay, vores internationale droge, og Giraud-Ros, som er vores lokale hvide sort. Men i år har vi virkelig formået at lave en overvejende Chardonnay-baseret vin her. Det er hele 82% Chardonnay og kun 18% Giraud. Men modsat nogle af de andre år, så ville vi i år virkelig arbejde for at få kompleksiteten frem i Galazo. Og det vi gjorde i år, var, at vi tog så omkring 5.000 liter Chardonnay fra 23. Det var vores base. Vi vidste, at vi ville have rigtig meget Chardonnay, fordi den var så god, som den simpelthen var fra starten i år. Så blendede vi noget af vores Giraud-Ros ind fra nogle af vores fade. Vi smagte virkelig meget igennem. Vi kalder det lidt en soletta. En soletta er en cirkulation af vine fra forskellige årgange. Det er en lidt mere kompleks ting. Men det vi har gjort, er, at vi altid har et fad med Giraud på ca. 1.500 liter, hvor vi altid tager 500 liter ud og putter i et fad, et 500 liter fad. Og så blender vi det tilbage ind, så trækker vi en ny del ud. Så det er altid et blend af flere forskellige årgange. I det her tilfælde, så er det et blend, altså de her 500 liter, vi har taget fra et fad, et blend af 22 og 23. Så der er en lille del af det her vin, som faktisk er fra 2022. Andelen er så lille, at man ikke behøver at skrive det på etiketten. Hvis det er mindre end 15%, så må vi godt kalde vinen 2023, selvom der er lidt 2022 i. Giraud-Rossen har virkelig godt af at få lidt etrisk smag her. Så da vi havde valgt det her fad ud, så tænkte vi, der mangler lidt mere. Og så valgte vi simpelthen at smage vores fad igennem igen, og fandt vores favoritfad Giraud-Ros med 23, fad 46. Og så skød vi en lille smule mere Giraud ind fra en anden ståltang, som slet ikke fra et fad, men fra en ståltang, og så ramte vi plet. Så altså virkelig, både fordi vi ville lave en kompleks vin, var det også noget af en kompleks blending-proces her. Og det håber jeg, I kan smage. Næsen er virkelig den her rene Chardonnay-næse. Moden Granny Smith æble, de der grønne, friske æbler. Fersken, honningmoden, eller honningmelon. Clementin og noget appelsin. Og så kommer der den lidt mere krydrede kant til sidst fra de Giraud-Rossen. Specielt den fadprægede note fra den. Med lidt mere fennik eller noget ristede nødder og noget i den stil. Den er virkelig kompleks. Det er et par uger siden, jeg har smagt den sidste. Det er virkelig wow. Virkelig rund og juicy og fyldig her. Der er masser af power på, men stadigvæk virkelig en flot elegance. Friskheden her er vidunderlig. Det er virkelig sådan en moden, dyb syre. Ikke en skarp kantet syre, hvis det giver mening. Og så kommer der hele den her lækre, tropiske frugt bagefter, og så slutter den ud i krydderi fra Giraud-Rossen fra fad. Med lidt vanilje, lidt hvid peber. Virkelig en stor vin. Det her, det giver mig, man kan lave rigtig meget mad til den her. Umiddelbart så vil man tænke fisk til en hvidvin som den her, men den er faktisk så stor og så bredskuldret, at jeg tænker helt over i noget kylling, over i noget asiatisk stil med noget peanuts sauce, malajs, satay, spyd, sådan noget i det. Eller noget smørstegt torsk, men få noget fylde på den her fiskeret, så det skal være smørstegt, det skal være karamelliseret godt op. Den er ikke til de allerfineste milde fiskeretter her. Så ja, vores Galazo i år. Det glas, jeg har valgt at tage til den, er et Viognier Chardonnay glas, som faktisk findes. Så vi er åbenbart ikke de eneste, der har tænkt, at de to sorter passer godt sammen. Riedel har lavet et glas, som faktisk er præcis til de to sorter, og det er det, jeg sidder med her i hånden. Så Galazo til dags dato den mest komplekse og madvenlige Galazo, vi har lavet.